Næste gang Dan siger, du ikke må være med, så bare stik ham en, siger min mor uden at blinke. Bare stik ham en. Østerbro, København, 1980. Nu skulle man måske tro, at min mor, der er gammel hippie, er helt og aldeles imod vold. Men jeg lærte en gang til min store overraskelse, at der er undtagelser. Vi er tilbage på Østerbro i København. Jeg er 5 år, og min mor og jeg bor i en lille lejlighed i en sidegade til Østerbrogade. Der er en del unger i vores ejendom, og altid mange børn at lege med i gården, men kun én, der styrer løjerne dernede. Det er Dan. Dan er et år ældre end mig. Hans forældre er selvstændige og sælger gummisko. Til sydlandet går det godt med deres forretning, for Dan får masser af legetøj og har stakkevis af tidens populære bip-bip-spil. Det er små, opklappelige, håndholdte spilkonsoller med spil som Donkey Kong og Oil Panic, der hitter. Jeg har selv et enkelt spil, som jeg møjsommeligt og med lidt ekstra hjælp fra min mor har sparet sammen til af mine lommepenge. Dan har 10-12 stykker, og det udnytter han til at tage magten i gården. Alle vi unger vil gerne spille de nyeste spil, og det er Dan, der med hård hånd bestemmer, hvem der må få lov til at låne et, og hvem der ikke må. Derfor vil vi alle også gerne i gåseøjne være venner med ham, og han får den grund lov til at bestemme alt, alt for meget. Den anden dag foreslog en af de andre drenge, at vi skulle lege politi og røvere. Det har vi gjort masser af gange, og Dan har ofte ført an iført fuld politisæt med stav, pistol, skilt og det hele. Dengang passede det så ikke lige Dan at lege den leg. Han sagde, at det var pattet, og at vi skulle spille fodbold med hans nye landsholdsbold i stedet. I øvrigt måtte ham, pattebarnet, ikke være med. En ting, Dan understregede ved at give drengen et spark og bede ham om at skride. Af frygt for selv at få det næste los eller at blive udelukket fra lejen, så vi andre bare passivt til, da drengen grædende gik op. I dag er det så min tur til at blive holdt udenfor af gårdens forkælede konge. Dan har taget sit nyeste legetøj med ned. Det er en stor, fjernstyret bil. En offroader med god affedring, der mest af alt ligner en kæmpe græshoppe. Alle vi drenge fra gården er samlet omkring den summende krabat, der drøner rundt mellem benene på os. Dan lader på skift børnene styre den, og jeg glæder mig til, det bliver min tur. Jeg er den næste i rækken, men da en af de andre vil give mig fjernstyringen, stopper Dan ham. Pelle skal ikke prøve. Han taber bare fjernbetjeningen med sine tynde arme, og så går den i stykker, griner han. De andre griner med. Jeg kigger ned i jorden og anstrenger mig for ikke at begynde at græde. Min underlæbe bæver. Dan har taget fjernbetjeningen og kører nu bilen ind i mit underben. Det gør ondt. Det må du virkelig undskylde, men jeg kunne ikke se dig, fordi du er så tynd. Vildt er du ikke knak dit stankelige ben, siger han hånligt til mig. Nu kan jeg ikke længere holde tårerne tilbage. Nå, se, nu tøder han også som en lille pige, siger Dan og skubber til mig. Skrid hjem til din mor, din tøs. Jeg vender mig og går grædende op. Næste gang Dan siger, du ikke må være med, så bare stik ham ind, siger min mor uden at blinke. Jeg er kommet op fra gården, og hun er ved at trøste mig. Jeg stopper med at græde og ser skeptisk på hende, nærmest i vantro. Jeg står og venter på, at hun afslører, at det var for sjov. Det gør hun ikke. Normalt mener hun, det er synd for Dan, at han så tydeligvis er nødt til i gåseøjne at købe sig venner. Hun forklarer mig tit, når jeg med henvisning til Dan misundelig plager om at få et bip-bip-spil mere, at Dan får mange ting, men at han vist ikke får kærlighed nok. På trods af, at hun altså normalt har alle forklaringerne på Dans opførsel op i ærmet, er det ikke dem, der bliver hævet ud nu. Hun er godt træt af, at han terroriserer og styrer hele gården. Må jeg godt slå ham? Spørger jeg forsigtigt. Ja. Nogle gange er der grænser for, hvor meget man skal finde sig i. Men sig først, at du altså skal have lov til at lege med. Og hvis han siger nej igen, så stikker man flad. Siger hun og sender mig med den melding ned i gården igen. Jeg bevæger mig rystende nervøs, men også spændt over mod gruppen af drenge. De står stadig og skiftes til at køre med Dans bil. Dan er i midten og soler sig i hengivenheden for de drenge, der i dag er så heldige, at de må køre med det fjernstyrede vidunder. Hele min krop er spændt, og selvom jeg ikke kan tro, at min mor har givet mig lov til at slå, jeg nærmest beordret mig til det, har det givet mig styrke nok til at gå helt hen til Dan.
Det ville tidligere have været utænkeligt for mig at vende tilbage, hvis jeg en gang var blevet smidt væk. Dan kigger da også undrende på mig, da jeg nærmest demonstrativt stiller mig foran ham. Jeg troede, jeg havde sagt, at du ikke måtte være med, snager han. Men jeg vil altså gerne være med, svarer jeg forsigtigt. Jamen, det må du ikke. Skrid hjem med dig, stankelben, siger han overlegen, og skal til at udpege den næste, der må styre bilen. Det når han dog ikke, for pludselig svinger jeg min højre hånd og sender Dan en syngende lussing. Jeg har ingen kontrol over, hvad jeg laver, men det virker. Han kigger forskrækket på mig. Så stikker han i et højt vræl, og tårerne står ud af øjnene på ham. Han vender sig og løber grædende hen til sin opgang. Jeg bliver så forfærdet over mig selv, og i særdeleshed Dans voldsomme reaktion, at jeg også begynder at græde og løber op til min mor og hulker. Jeg slog ham. Jeg slog Dan. Det var godt, Pelle. Det skal du altså ikke være ked af. Det fortjente han, trøster hun mig. Det gode er, at jeg efter den dag aldrig mere har problemer med Dan. Jeg må låne alle hans bibibspil, lige så tosset jeg ved, og får en dag oven i købet en helt stak med hjem som en gave. Den går dog ikke, for min mor beder mig straks om at aflevere dem igen. I skal kun være venner, hvis det er fordi, I rigtig godt kan lide hinanden, siger hun. Dan og jeg bliver aldrig rigtig gode venner. Jeg har heller aldrig slået siden, og det sprog bliver aldrig mit. Men den dag lærte jeg, at der er grænser for, hvad man skal finde sig i. Og så kan man jo slå tilbage på mange måder.